Vi har i forskellige indslag på TV Aarhus fokus på kontorfællesskaber. I dag er vi i Malling, hvor Hans Henrik Jeppesen har lejet et kælderlokale. Her er der ro til at lave robotter. Jamen, det her det er egentlig en sådan en kinesisk robot, undervisningsrobot, ja, som skal kunne danne fundament for en prototype. Af en rillerenser. Af en rillerenser, ja. Når du siger rillerenser, hvad tænker du på der? Jamen, jeg tænker jo helt klart på, at vi har rigtig mange terrassemeter rundt omkring, som trænger til at blive vedligeholdt. Og jeg bruger i hvert fald forholdsvis meget tid på at gå og rense ukrudtet væk. Og det kunne man jo lige så godt få en lille selvkørende robot til, når nu vi kan slå græsplaner, ja, og vi kan gøre alt muligt andet. Ja. Du er hernede i et kontorfællesskab. Ja. Og du sagde til mig, inden vi startede det her, at du faktisk, det var sådan nødvendigt, fordi du blev smidt ud af fruen derhjemme, ja, mere eller mindre. Ja. Ja, både og. Og så er det selvfølgelig også for at møde nogle mennesker, der har, har nogle fælles interesser omkring det her med at prøve at skabe en virksomhed i et mindre samfund, som for eksempel her i Malling. Ja. Der er jo forholdsvis mange små startups omkring byen, og så var det interessant at prøve at komme ind i et erhvervsfællesskab, ja, af den størrelse. Hvad er dine forventninger på den lange bane at være nede i sådan et kontorfællesskab her? Jamen, det er jo at have et bogrund, et sted for sjove idéer og tanker, og ikke kun at kunne veksle dem med andre mennesker, som arbejder i vidt forskellige retninger. Men det er spændende at kunne dele sine idéer og sin entusiasme for teknologi, og måske kunne drive nogle folk ind, som går ude i området og tænker, jamen, jeg har en idé til en ting, til et eller andet, vi kunne gøre. Jamen, så kunne man måske bruge det her sted som et alternativt kontorfællesskab. Vi skal have nogle flere lejere ind til vores kontorfællesskab, og det prøver vi på at få fra lokalområdet. Vi vil også meget gerne gøre Malling til et rigtig godt sted at være, arbejde tiltrækkende arbejdskraft og gøre det til et spændende miljø at arbejde i. Hvis nu at du skulle overbevise Norsianer om at tage til Malling, hvad vil du så sige? Så vil jeg sige, du har mulighed for at have et kontorfællesskab her, samtidig med, at vi også har lagerlokaler. Er det ikke almindeligt, at de har lager? Det er det måske. Meget bekendt, så er vi de eneste i Aarhusområdet, som har både lager og kontor. Og det er jo rigtig, rigtig godt til webshop-løsninger.